I gotta use some Tic Tacs just in case I start kissing her. You know, I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. You just kiss. I don't even wait. And when you're a star, they let you do it. You can do anything. There has to be some form of punishment. For the woman? Yeah, there has to be some form. He shook his finger at me and he screamed, "You're disgusting," and he ran out of there. I really think it's a bad idea to put your wife working for you. I don't want my wife shouting at somebody like that. A softness disappeared. She became an executive, not a wife. If you become president, will a woman make the same as a man? You're going to make the same if you do as good a job. Fat, ugly face of yours. Roe versus Wade, consigned to the ash heap of history where it belongs. Then I have days where if I come home, dinner's not ready, I go through the roof. I did try and her. She was married. Must be a pretty picture you drop into John and Dennis. Just don't respect her as a journalist. Pregnancy is a wonderful thing for the husband. It's certainly an inconvenience for a business. The look obviously matters. Like you wouldn't have your job if you weren't beautiful. It's very I sad. moved on her like a bitch, but I couldn't get there. And she was married. Big phony that she's totally... Vores hypotese lyder på, at efter flere af Donald Trumps udtalelser omkring kvinder, er køn og kvindesyn blevet sat på den politiske dagsorden. Denne hypotese vil undersøge ud fra spørgsmål for de taksonomiske niveauer, som eksempelvis undersøge de to kandidaters forskellige holdninger omkring løn og kvindesyn, samt befolkningen og mediernes indvirkning og holdning. Vi vil sammenligne USA og Danmark med hinanden, og til sidst diskutere, hvorfor at Trump alligevel havde et overraskende antal af kvindelige stemmer, på trods af hans mange sexistiske udtalelser. Trump er flere gange blevet fanget med nedsættende udtalelser omkring kvinder, hvilket har fået flere af de republikanske stemmer til at trække støtten tilbage og måske søge nærmere den demokratiske kandidat Hillary Clinton. Donald Trump har et meget konservativt og traditionelt syn på kvinder. Han har blandt andet givet udtalelser om, hvorvidt kvinder hører til derhjemme, hvor de skal stå for maden, oprydning, passe børn og andet praktisk. Dette viser også, at han ikke sætter så stor en tillid til kvinder og måske ikke tør i en særlig høj grad at satse på kvinder på arbejdsmarkedet i fremtiden. Efter Trumps mange grove udtalelser er kvinder og unge piger blevet sat i fokus af modkandidaten Hillary Clinton, som har brugt Trumps udtalelser i skræmkampagner. I flere taler fortæller Clinton om, hvor vigtigt det er, at piger ikke tager de hårde ord til sig og bliver ved med at tro på sig selv. De kan blive til lige, hvad de har lyst til, hvis de bare arbejder hårdt for det. En anden, som har sat kvinder på dagsordenen, er førstedame Michelle Obama, som har støttet Hillary gennem landet. I en tale fortæller hun om, hvordan man er bekymret for at tænde fjernsynet, i tilfælde af, at Trumps udtalelser kommer til syne. Trumps kommentarer om kvinders kroppe, manglende respekt for kvinders ambitioner, intellekt og tro på, at man kan gøre lige, hvad man vil med en kvinde, er dybt skræmmende, og det sårer en, fortæller Michelle Obama. Medierne har spillet en stor rolle i valget. Vi lever i et postfaktuelt samfund, og medierne også fungerer som en slags fjerde statsmagt. Medierne har været en afgørende faktor for, hvordan de to kandidater er blevet fremstillet for øjnene af hele verden. Specielt er der blevet gravet i Donald Trumps fortid, og uheldige klip af ham, som giver grove udtalelser om befamling af kvinder, kommer frem. They let you do it. You can do anything. Whatever you want. Grab them by the pussy. You can do anything. Det har skabt store overskrifter, og måske også resulteret i, at flere af de republikanske stemmer vil flygte over mod Hillary. I optakten til, at den amerikanske præsident skulle vælges, har flere meningsmålinger peget på en sikker sejr til Hillary Clinton. Men valget tog en drastisk drejning, da Trump alligevel vandt flere og flere stater under valgnatten. Flere artikler er blevet udgivet, som fortæller, hvor mange kvinder alligevel endte med at stemme på Trump, selvom han er kommet med grove udtalelser vedrørende kvinder. Trump endte med at vinde USA's mest magtfulde position, selvom man hørte flere tilfælde omkring republikanske kernevælgere, som alligevel har valgt slet ikke at stemme eller endda krydset grænsen og stemme på den demokratiske Hillary, for simpelthen at mindske chancen for, at en mand som Trump skulle have magten over USA. Men når Trump endte med at vinde, kan man spørge sig selv, hvem stemte egentlig på ham? Gennem flere Minerva-modeller kan man konkludere, hvilke samfundstyper der rent faktisk stemte rødt. Trump fik hele 42% af de kvindelige stemmer, imens Hillary trak 54% hjem. En overraskende lille forskel sammenlignet med, at mange havde regnet med en del færre kvindelige stemmer på Donald Trump. USA-analytiker Mirko Reimer Elster fortæller, at hvis man er traditionel republikaner, så skifter man ikke bare til at blive demokratisk, fordi der står en kvinde på stemmesedlen. Flere kvinder har også gjort udtalelser om, at selvfølgelig ønsker de en kvindelig præsident, men det skal være den rigtige. Mange har været så utilfredse med Hillary Clinton, at de hellere har ønsket Donald Trump til at styre landet. Derfor betyder kvindekortet altså ikke meget, når krydset skal sættes. Det er tydeligt at se, at Donald Trump har været med til at skabe stor debat vedrørende kvinder med flere af hans nedsættende sætninger. Det har fået en del kvinder til at dele deres mening om, hvordan det er forkert, at kvinder ikke skal have samme muligheder som mænd, og at det er uacceptabelt, at kvinder ikke bliver respekteret.
Flere af Hillary Clintons valgkampagnevideoer bygger oven i købet flere af de grove kommentarer, Trump har delt med verden. Derfor kan man altså godt se, at kvinders rettigheder og måden generelt at behandle kvinder på er blevet sat på dagsordenen, og specielt i denne valgperiode har det præget flere overskrifter.